Velkommen til 22 nyhederne med Jonas Biller. En Superliga med 27 sejre, 2 nederlag og 2 uafgjorte. Sidste kamp i sæsonen det var mod AGF, hvor de vandt 3-0 og Santander lavede hattrick. AC Midtjylland fik en god sum penge med kontoen, da de her til eftermiddag fik solgt superstjernen Jonas Sisto til Celta Vigo. Det har klubben offentliggjort på deres officielle hjemmeside. Stort tillykke til Pione og held og lykke. I går spillede det danske herrelandshold i håndbold. De skulle møde Tyskland, men de endte desværre med at tabe 25-24 og røg hermed ud af. Den danske tennisstjerne Caroline Wozniacki havde spillet sig hele vejen til finalen ved OL i Brasilien. Dog skulle hun møde den forsvarende verdensmester Kim Song-Jung. Hun var stor favorit og endte også med at vinde. FC Barcelona har lige offentliggjort på deres officielle hjemmeside, at deres træner Luis Enrique stopper til sommer. Hvem man bliver afløser og hvad man der kommer til at ske i fremtiden. Hej alle sammen og velkommen til vejret. Sommervejret har rigtig ramt Danmark de seneste uger, og det fortsætter også i dag. Temperaturen ligger på de 26 grader, man kan komme helt op på 28 grader i løbet af eftermiddagen. Det er især i Vestjylland, temperaturen stiger op på de næsten 30 grader, så vi fraråder at gå ud i det danske sommervejr uden solcreme på. Og ikke nok med det varmt, luftfugtigheden er også ekstremt tæt. Som I kan se her er UV-indekset mellem 3 og 6, så vi er her i studiet rådet jer til at tage noget solcreme på den bare hue. I gennemsnit blæser det ca. 8 sekundmeter, og i Vestjylland ligger det på omkring de 10. I løbet af natten falder temperaturen drastisk, og det betyder nok, at efterårsvejret er på vej. Temperaturen kommer helt ned på de 10-15 grader, og man skal være heldig, hvis man skal kunne se den klare nattehimmel. Nogle steder i landet, især vestpå, kan der falde lidt regn, men ellers ingen hverken regn eller blæst i resten af landet. Resten af Europa kan også mærke sommervejret, og de 28 grader er småting i forhold til varmen i syden. Rundt omkring i Europa blæser det også lidt, men der er ingen steder, det kommer over 15 sekundmeter. Donald Trump har nu stoppet alle sine planer om sin mur, og han er begyndt at give mad til de fattige. Professorerne mener, at han har taget de forkerte piller. Putin og IS er gået sammen til Putis. De har strammet reglerne op om religion, og hvis du tilstår, at du er kristen, bliver du skudt på stedet. Det er nu blevet rigtig populært at få bygget parkeringspladser til cykler under jorden i næsten hele verden. Ideen den stammer fra Kina, hvor cykler er parkeret under jorden på grund af parkeringspladsmangel. Hvad synes du om de nye parkeringskælder til cykler? Det var mega lort. Det var meget der var sådan her. SAS kræver milliarder fra Københavns Lufthavn. Samsung er blevet større på markedet end iPhone. Mange millionærer taber penge på deres aktier. Post Danmark er nu i krise. De må tilslutte sig PostNord. I Københavns Lufthavn er mange uforstående over for klagerne om lufthavnen er for dyr. PostNord kræver 4 millioner kroner af staten til at fyre ca. 1000 af deres embedsmænd. Efter at flere brev begynder at blive sendt online nu, er omkostninger faldet meget i Post Danmark. Derfor kræver firmaet så mange penge af staten. Post Danmark har nu tilsluttet sig PostNord for at kunne overleve. Mange millionærer taber penge på grund af aktierne er faldet. Aktierne er faldet gevaldigt meget igennem de seneste tid, og derfor taber mange millionærer deres penge. Samsung er nu blevet større end iPhone på markedet. Nu har Samsung taget førstepladsen og overhalet iPhone på markedet. Det viser en ny statistik over for mobiler over for verden. Den nye iPhone 7 har ikke solgt så godt som Samsungs nye smartphone har, og derfor ligger de nu førstepladsen. Tak for at I så med 22 nyhederne i dag. Husk at se med i morgen kl. 22.